jeg har lige mistet bussen. Lidt over 8. Jeg fik lov til at sove 20 minutter mere. Shit, en dag, altså. Godmorgen. Jeg skal lige sætte hår først, og så det, der vil jeg gerne lige vise jer, hvordan jeg gør. Så det jeg gør, det er, at jeg tager en kasket, sådan her. Du er skide mand! Er du klar til at gå ud af døren? Fedt, vi ses jo. Hej. I dag der laver vi en Josefine Simone vlog, inspireret, fuldstændig tyvstjålet. Det bliver rigtig fedt. Hvem er Josefine Simone? Det er hende her. Det er det jeg mener. Solen skinner kun på Jus. Kræftemås Ole, mand. Vi har lige mistet bussen, fordi vi skulle snakke om dengang vi var rebeller. Ja, lige præcis. Vi var små. Og pjekket i skole. Jus var pjekket. Hun sagde jo. Åh ja, det skal jeg ikke sige. Pinsepid. Så er vi ude at cykle her. What? What? Var du lige ude og cykle, eller hvad? Var det sjovt? Check sammen på det. Du skal op og lave noget med nogle tasker, der er gennemsigtige. Hej, Stille. Hej. Hvad så, Jussi? Hvad har vi fået her? Jamen, det er sådan en smoothie bowl, tror jeg. Har altid prøvet den. No, that's right. 2 hours later. Så vi sidder i lejligheden her og holder lidt møde i noget tid, og Josefine går nu rundt her i baggrunden og lige vil finde sådan locations, hvor de skal filme og sådan videre. Og jeg er simpelthen bare med for sjov skyld, så jeg skal bare rundt og hygge mig lidt. Der er hun jo. Hey. Hvad så? Har du fået en ny taske? Ja. Yeah. Vil du vise den? Det er ikke for. Har du lavet noget i den? Nej. En anden taske. En anden taske. Den er bare lyserød. Den er lyserød. Hej. Hej. Hvor sidder jeg og filmer? Ja. Yeah. Er der noget, du gør? Det er jo ligesom at se modellerne i fjernsyn, det her. Det er perfekt. Der bliver optaget her. Josefine. Bum. Står vi på strøget? Ja, mand. Står bare og hygger lidt. Jeg er faktisk så heldig at komme med i nogle billeder her. Vi ja, op. Så I skal fandme se den, når skal I fandme se. Lad hyggeligt. Ja, altså. Super godt, mand. Ja. Vi er snart færdige. Du har tændt den forkert. Hvad? Vi kommer hjem en lang dag. Jose har været på optagelse hele dagen. Nu skal vi have mad. Yay! Hvad skal jeg lave? Jose og Oscars køkken. Først så tager min kvot her op. Og madpakkepapir. Kan du tage det af? Det er vigtigt at vaske hænder. Og Ozzy og Yuzis køkken vil tilbage, når der er mad. Jeg er ikke lige ved det der. Jeg tør ikke være med i jeres projekt. Prøv, jeg er fandme god til det mad. Altså, nu skal I ikke tro alt. Jeg er god til det. Ja, ved du hvad? Vi er kommet meget længere nu. Vi har fået lavet lidt her. Josef, har lavet den. Oscar har lavet det her mad. Det er gourmet a la Jus. Jeg står for pastaen. Så for satan. Ej, der er lidt. Jeg kan ikke få dem op. Jamen, de er lige kommet ned. Jeg synes, de er klar. Hvad er der? Hvad er det? Hvad er det? Hvad skal du nu? Jeg skal lige høre. Åh, fuck! Hvad så, mand? Hvad skal vi i dag? Vi skal! Vi skal i biografen. Vi skal se Albers nye film. Glæder du dig, Jus? Jeg glæder mig meget. Som altid, så har Jus krise med at finde tøj. Igen? Ja, det har jeg igen. Hun aner ikke, hvad hun skal tage på. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal på, fordi det er lortevejr udenfor igen i dag. Altså, det er det altid. Til guldtuben er det pisse lortevejr, og i dag er det pisse lortevejr, så bliver alt ødelagt, ikke? Se, det regner, og det er vådt, det er klamt, og det er koldt. Vi har sovet til klokken 1. Du har sovet til klokken 1. Men det kan ikke passe, du har været op klokken 10, jo, det kan du ikke. Det vil sige, jeg skal have alt det tøj på, som jeg har givet ham. Ja. Hvad fanden er min hue?
I kan ikke se det lige ud, hva'? Men der er sådan en sti på det her gulv her, hvor vi kan gå, for der er så meget rod. Godt, så har vi fundet noget tøj. Nej, vi har ikke en skid. Helvede, Jus, kom nu. Jamen, jeg vil have finde ud af det. Vi har fået morgenmad, og klokken er 3:30. Jeg synes, I tag den der på, sgu da. Hvor mange jakker har du med? Jeg har 3 med. Har du 3 med? Jeg har 1 med. Men imens Jus finder tøj, så kan jeg i hvert fald lige fortælle, at det outfit, jeg skal på i aften, det er det, som Jus har valgt til mig i hendes video, hvor hun styler mig. Ja. Det er rigtig fedt outfit. Måske har I set det på Instagram. Der er i hvert fald blevet lagt nogle billeder ud af det. Men det er det, jeg skal på i aften. Hvis I kan se den video, hvor hun starter mig, så hop lige ind og se den. Den var linket øverst i beskrivelsen lige hernede. Yes! Du kunne også helt kollegiet høre dig. Nå, har du fundet den tag? Nej, jeg har ikke. For helvede. Må jeg få den? Ikke. Nu er vi fandme klar til at køre lige om lidt. Vi fandt heldigvis noget tøj til Jus. Måske skulle vi finde en paraply egentlig. Vi har en paraply. Yeah! Nej, men i hvert fald, vi er klar til at køre lige om lidt. 2 hours later. Nu er vi kommet ind. Vi er lige været på den røde løber. Vi har en masse YouTubere, fået taget billeder. Og så håber vi, der er noget popcorn og sådan lidt handbold. Det har vi selvfølgelig sørget for. Hold nu op. Hej Oscar. Hej, hvad så? Nej, og der er I. Hold kæft mand, det er bare jer. I er bare første bumpgående hver gang. Okay, challenge. Hvem kan have flest i munden? 1, 2, 3, nu. Kom lige kæft. Er du nødt til at sidde på første række, eller sidde her i første række? Okay, I skal ikke være ked af det, selvfølgelig. Albert Dyrlund! Jeg vil bare sige tusind tak til alle jer dejlige mennesker, der kommer i dag. Jeg kan se mange bekendte og dejlige mennesker, og det er mega, mega fedt, at I gider at komme her og støtte. Selvfølgelig er I først op ved ølene. Hvad fanden sker der, hvad? Oscar, du ved det også godt. Det er gerne. Jeg kunne lige se ølene, og så kunne jeg se jer lige ved siden af. Og jeg var skuffet over, det ikke var til at starte, men det ved du også godt, Oscar. Ja, det ved jeg godt. Skål! Kæft, man, skål! Så er vi kommet ud, og filmen er færdig. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre, men altså... Ja, vi står lige her nu. Det er lækkert. Der er lidt, jeg ved, lidt øl og lidt at spise og sådan noget. Og så, Vi skal have pøller. Men ja, hvad synes jeg om filmen? Den var god. Super god film. Så det var pissegod. Ja. Det var Josef sad og græd derinde. Ja, jeg græd. Ja, det var helt galt. Ja, så er det jo. Du var nødt til at trøste lidt. Men det hjælper på det, der er øl. Ja, ja. Nej, ja, vi skal noget drikke og lidt at spise. Hvorfor har du ikke liket videoen endnu? Hvad siger vi til filmen? Folk er glade. Altså, hvad siger du? Var du glad? Jeg var fucking glad. Hvad fanden er det for en sindssyg kys? Prøv lige at lære mig at kysse noget der. Du har kysset hende op 8 gange. Gør det? Ja. 8 gange, det er taktisk ting. Det er klogt derude. Og det var ikke fordi jeg var dårlig, det var simpelthen fordi, at få lige lidt. Hot dogs, det er dejligt. Og pølser og det hele. Så ind og se den, hvis I lyst. Det vil glæde mig. Gør det, det kunne være sindssygt. Ses derude, mand. Kommer Oscar måske med, eller er du lige at sige? Det er Oscar. Ja. Kommer han med i toren? Ja! Der er 40 minutter. Skål. Ej, den er mega uforvistet for mig. Jeg har købt en rose til Jus, men hun vil ikke have den. Så det er lidt ærgerligt. Så må vi give den til en anden. Hvad fanden har du gang i? Hvad? Hallo, vi skal have en love story her. Er du bare utro? Sorry, mand. Nej, det gider jeg ikke. Vi har noget. I kan dele den. Nej. Hvad fanden?
Godmorgen herfra, det er nu dagen efter, og mig og Jos er stået op, vi skal til at pakke og til at hjem i dag. Jeg er egentlig bare lige stået op for at lave det her lille klip, hvor jeg lige siger farvel og tak fordi I så med. Men i hvert fald konklusionen på i går, det var en rigtig fed film, og den kan stærkt anbefales. I hvert fald respekt til Albert, og har produceret sin egen film også, det er fandme sejt gået. Prøv lige at overveje det her rod her. Nej. Hvad fanden er det, der sker, Jos? Ja, som sagt, så er vi i hvert fald lige ved at rydde op, og det kommer nok til at tage et par timer, kan jeg sige. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I godt kunne lide videoen, så husk at smide et like på den. Og så hvis du ikke kan få nok af mig lige, så kan du hoppe ned i beskrivelsen. Der vil være link til vores Snapchat, Instagram og Facebook. Så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Så må du have det. Skide godt. Så vi ses. Hej!